Nutella. Der sagde min mor bare, at jeg ikke måtte få nogen Nutella-mad. Men jeg gør ikke, hvad min mor siger, så jeg tog bare Nutella-mad til morgenmad. Smagte den godt, Karsten? Karsten? Ja? Skal du have Nutella? Ej, jeg tror bare, jeg tager nogle havregryn i stedet. Så skal vi bare høre noget, der er endnu vildere. Her til morgen, ikke? Så sagde min mor også, at jeg skulle solcreme på. Men jeg gør ikke, hvad min mor siger, så jeg tog bare ikke solcreme på. Var du bare sej, Karsten? Karsten, du behøver jo ikke solcreme i dag. Der er jo ikke så fin sol udenfor. Jamen, jeg tager det bare på, for at være sikker på, at jeg ikke bliver solbrændt. Ja, okay. Men nu skal vi bare høre det vildeste, ikke? Her til morgen, da jeg skulle til at cykle i skole, der siger min mor bare, at jeg skal have cykelhjelm på. Men jeg gør ikke, hvad min mor siger, så jeg cykler uden cykelhjelm. Ej, hvor var heldig, jeg kender dig, Karsten. Karsten, du behøver jo ikke have cykelhjelm på i din alder. Jamen, jeg tager den på alligevel, man kunne ikke have, der sker noget. Hvor du kendt mine bøger, Jørgen? Må jeg virkelig det, Karsten? Ja, Jørgen. Tusind tak, fordi du giver mig den chance. Det vil jeg rigtig gerne. Det sejrer jeg hente sine bøger selv. Jeg var også kun kommet hen for at hente min egen bøger. Hørte du det? Karsten sagde, jeg var sej. Hej, der er du, Karsten. Hej. Ved du hvad, jeg tager lige ned og handler nu, og du skal støvsuge dit værelse, ikke? Skal jeg nok. Og så er der de 2 sidste sider i dansk, som du for, at du lige skal læse, ikke? Det skal jeg nok gøre med. Ja, så ses vi bare, ikke? Ja, ses, farvel. Karsten, har du fået støvsuget? Ja, jeg støvsugede hele huset, mor. Nå, hvad med bogen? Hvor langt er du med? Det er meget så spændende, så jeg bare har læst næsten det hele. Jeg er næsten færdig. Ja, det er fint. Jeg går i seng nu, Karsten. Du skal bare gå i seng inden kl. 10, ikke? Okay, mor. Sov godt, mor. Jeg elsker dig. Jeg elsker også dig. Godnat, skal det bedste. Har du ikke fået en ny bluse, Karsten? Jo, den er helt ny. Ej, jeg skal lige hjem og hente en bog. Er du okay? Ja. Kom, så skal jeg hjælpe dig op. Skal jeg følge dig hjem? Okay. Ja. Hvor er din bog henne, Karsten? Den er en taske, Jørgen. Hvor er der også noget andet end taske? Hvad er det her? Det er bams, Karsten. Du er til grin. Sutis, mand.
høre Karsten. Se, når jeg går, ikke? Jeg sagde min mor til mig, at jeg ikke behøver at være kæld og sæbe. Jeg gør ikke, min mor siger, at jeg gjorde det alligevel. Bare den allerbedste ven, Karsten. Lige måde, ja. Det skal du høre. Jeg elsker også dig, Karsten. Sut den op for slap. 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 Slap, sut den op, yeah. Jeg har et problem, som jeg tror, at du kan løse for mig. For jeg har prøvet alt fra piller til at besøge et